Sæsonen har været i gang i 2,5-3 uger nu, og allerede de her 2,5-3 uger kan vi mærke en markant forskel. Jeg vil tro, vi kører omkring 40% mere ud i løbet af dagen, end hvad vi har gjort hidtil. Og udover det, så kan vi jo bare mærke på medarbejderne, de har en helt anden energi, og de er gladere, end de nogensinde har været, ikke? Fordi det her, det er jo lige så meget et redskab til at hjælpe dem i løbet af hverdagen. Det startede egentlig med, at vi skulle have en vækler, hvor vi håndterede de her løsevarer, når vi sendte løsedæk og løsefælge. Og så har vi så kom det lidt på banen, at vi gik med den her tanke om at skulle udvide det her. Og så tog vi fat i Vangby igen, ikke også, fordi at vi følte, at vi havde fået så god en service og oplevelse med Vangby. Og så fik vi jo den dialog med her og kom i gang med det. Jamen altså, jeg vil sige til at starte med, at vi havde jo mange idéer selv. Og så er det klart, når man får Vangby ind over Brian, sælgeren derfra, ikke? Og altså, vi brainstormede bare sindssygt godt sammen, og han kom med nogle små ændringer, hvor han havde noget viden i forhold til os selv. Og det gjorde egentlig bare, at udfaldet af det blev bare mega positivt. Han kunne hurtigt sætte sig ind i, hvad vores udfordringer var, hvad vi havde behov for. Og, altså, det kunne vi bare mega godt samarbejde omkring og få tegnet rigtigt. Ja, det er jo klart også, fordi man kan sige, hvor rullebanerne, som du ser, ikke også, jamen det er jo blevet bygget ned i jorden, ikke også, så vi har jo, så man starter egentlig fra gulvhøjden med at lægge hjulene på. Men der har vi også virkelig tænkt, at vi skal gøre det rigtigt fra starten af.